Okay, så jeg har lige tænkt mig at lave en Get Ready With Me. Og som klokken, den er 16:55. Men jeg keder mig rigtig meget. Så ja. Ferie, ferie, ferie. Ja, så jeg kan ikke finde mit headband, så jeg bruger bare en elastikår. Ja. Ej, det ligner en donut. Ja, let's bare begynde, ja. Okay, så det første, jeg bruger, det er Ordinary. Okay, det er virkelig dårligt. Sådan, jeg gør sådan, når meningen er, at man skal gøre sådan den her. Og den eneste grund til, at jeg laver den her Get Ready With Me, det er faktisk bare på grund af, at jeg faktisk venter på min iPad og bladrer, fordi at jeg jo godt spille Go Garden. Men det kan jeg sådan ikke, når den er sådan død. Ja, men ikke lidt ting på mit cover. Det er sådan en capybaras med cola, med Sprite, med det hele. Og jeg laver lige den her om, tror jeg. Okay, slag. Det ligner lidt lunger, men who cares? Så bruger vi, ja, den her bubble. Ja, bubble. Ja, slag. Oh, fuck. Jeg troede, det var sådan en flue sådan på min side af vinduet. Men så sad den så hen på den anden side ud til dansk regnvejr. Og så prøvede jeg sådan at banke den. Fordi, ja, men slår jeg bare mine fingre. Kan I se, at jeg er i Danmark? Det her er sådan virkelig godt vejr, faktisk. Så det er faktisk okay godt vejr lige nu, faktisk. Ja, lige før regner det virkelig meget. Ja. Okay, så jeg ved ikke engang, om jeg har noget sådan makeup lige nu. Jeg kigger lige ned i mine makeup-tasker. Okay, den første makeup-taske. Jeg fandt min highlighter. Og en tandpasta. Vabelplaster. Og en øjenvippebukke. Men mascara. Den er her. Jeg ved ikke engang. Sådan, det der kom ud af den, det var bare sådan helt brunt.